Og så skal vi herhjem, hvor de danske cykelryttere i dag var favoritter ved de europæiske mesterskaber i mountainbike-orientering. Og selvom jeg godt kan afsløre, at det ender med medaljer, ja, så var det altså noget af et dansk drama, der udspillede sig i Hareskoven ved København. Det er så åndssvagt, som det kan være. Her taber et dansk landshold en guldmedalje, Fantastisk, Bjarke! mens et andet bliver europamestre. Hvor er det stærkt, Bjarke! Erik Knudsen og Danmarks første hold var favoritter til at vinde stafetdisciplinen. Der er lagt ind i regnskabet, at der skal være plads til både punkteringer og små dumme fejl. Og nu har jeg taget min lille dumme fejl, så har Torbjørn plads til en punktering. Kom så, Torbjørn! Det er stærkt, Thor! Men selv uden en punktering må selvsikkerheden gemmes væk. Andenholdet Mallan Jensen, Claus Dalknægt og Bjarke Refslund kommer i mål 35 sekunder foran førsteholdet og tager overraskende guld. Hvad har vi dog gjort, Torbjørn? Hvad har vi dog gjort? De bedste må køre hver gang, og jeg håber selvfølgelig, at jeg er heldig og dygtig nok til at være en af de bedste næste gang, men det viser bare, hvor godt hold vi har, at andenholdet kan være så heldig og dygtig at slå dem på sådan en dag som i dag. Favoritterne fejlede på dagen, hvor hold 2 blev til hold 1. Kæft, hvor vildt, mand.